Mit navn er Daniel Hoff. Velkommen til Operation X. Mohammed. Skins. Den danske musiker Mohammed Skins Ahmed. Han claimer at have en pige i hver by. Det er noget, redaktionen har tænkt sig at dykke ned i. Ikke fordi vi ikke tror på ham, men vi vil vide hvorfor og hvordan. Redaktionen har fået fingrene i Mohammed Skins telefonnummer, og jeg vil nu forsøge at kontakte ham og høre, om han har en kommentar. Det er Mohammed. Goddag, Mohammed. Du taler med Daniel Hoff fra Operation X. Okay. Goddag, goddag. Skins. Desværre, der er blevet lagt på. Vi må gå ud fra, at Mohammed Skins ikke har tænkt sig at kommentere på situationen. Jeg vil nu gå på gaden og opsøge de kvinder, skråstrej piger, han taler om. Høre, om det er rigtigt, eller om det bare er en stor løgn. Mona, Madeleine, Nicoline og Josefine, det er nogle af de navne, Skins nævner i sin sang. Jeg har taget på strøget i København for at se, om de vil snakke med mig. Jeg har spottet nogle af tvillingerne, som Skins taler om fra Hong Kong. Lad os høre engang, hvad de har at sige til det. No, come back. You don't want to talk about it. Det er tydeligt, at det er tvillingerne, jeg har fat i her, men hun ønsker ikke at udtale sig. Er du bartender? Nej. Hvor gammel er du? Jeg er 14. Hun har ikke været sammen med Skins. Undskyld. Hvad er du, Anna? Hvad er du, Anna? Jeg står her med Anna. Josefine! Josefine? Josefine? Nej. Pis! Du hedder Josefine, ikke? Se, hvorfor. Hvad Lisa, hvad sker der imellem dig og Skins? Jamen, det er fint. Du ikke vil stå ved det, men jeg synes, det er træls. Må jeg spørge dig om noget? Hedder du Katarina? Det var Katarina. Men er det dig for sangen? Nej, det er ikke mig. Så lyver vi også bare for hinanden. Det er fint. Det er som om, der danner sig et mønster. Kvinderne vil ikke stå frem og lyver. Er det fordi, han har bedt jer om at ikke fortælle det til nogen? Ja. De får det ikke ud af os. Nogle af de kvinder, jeg har talt med på strøget, havde nogle forskellige ting at sige om Skins. Det vil jeg nu konfrontere ham med. Det lykkedes min redaktion at opsnuse, hvor Skins befinder sig i København. Jeg har fået adressen til hans studie. Lad os komme ned og konfrontere ham. Åh nej! Undskyld. Undskyld. Mohammed. Det er en klassisk konfrontation, hvor mit offer igen vælger ikke at være samarbejdsvillig. Er det okay, hvis jeg kommer ind? Det tyder på, at Mohammed ikke vil tale med os. Lad os komme med engang. Vent lige lidt. Jeg har været ude og tale med nogle af de piger, du siger, du har været sammen med. Skins befinder sig i det bagerste studie hernede, hvor jeg nu vil gå ind og konfrontere ham. Skins? Mohammed? Hej. Nu skal du høre, jeg kommer fra Operation X. Og vi har lyttet til din sang. Jeg har en pige. Ingen kommentar. Og vi har været ingen ude og prøve at finde lige, ud af prøv, nej, jeg, og snakke med de her arbejder. Hvorfor kan du ikke tale med os? Kan du ikke tale med os? Nej. Hvad er det, du kan? Kan du ikke bare én kommentar, Skins? Jeg ved præcis, hvad de kan lide. Hvad har du? Jeg ved præcis, hvad du kan lide. Ja, jeg ved præcis, hvad du kan lide. Præcis, hvad du kan lide.